Er klar, Birk? Jetzt darfst du fahren. Så må du køre. Und jetzt der rote Bitte. Lige den anden vej, Birk. Du skal dreje til højre i rundkørslen. Drej til højre. Den vej rundt i rundkørslen. Prøv at kigge på pilene. Ja, rigtigt. Og så husk at blink, når du kører ud af rundkørslen. Han er god. Han er god, den lille skurk. Han holder lige for rødt lys. Kører han over for rødt?